Ja? Er det Jesper, jeg snakker med? Ja? Du snakker med Milo. Hvem? Milo. Milo Borovic. For Pusher? Nej. Nå, okay. Det er ikke mig for Pusher. Ja. Jeg siger til dig, at du skylder penge. Okay. Du forstår? Du køber 2 gram af min kammerat. Han ikke har fået penge endnu. 2 gram af min kammerat. Ja, og 25 e-piller. Ej, det tror jeg ikke. Han siger til mig, at du købte stoffer, ja? Ja, han siger til mig, at du siger, du skal hjem og finde penge hos din mor, og du kommer ikke alligevel. Jeg kan høre grine i baggrunden. Bare det er de andre i klubben. Du får min ven, han snakker med dig, ja? Ja, det var min penge, mand. Ja, jeg vil lige snakke med min chef for helvede. Hvad er det, du ikke forstår? Hvad han siger stille og roligt til dig? Skal jeg